først på et tidspunkt. Wow, det er rigtig beautiful her, man. Wow. Jeg har ikke ud på. Bro, brækker hen, man. Af hvad? Nu har jeg ud. Af hvad? Fang mig, hvis I kan. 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 Fang hvis I kan. Nej, du skal ikke ældre mig. Du kan inte stoppa mig. Ent hvis vi Jo, kan, er det ent snart? hvis vi kan. Ent hvis vi kan, ent hvis vi kan. Han er efter mig. Du må gå og endelig listen det for en gang at gå efter mig, mand. Så jeg sink Jeg sniffer. vidste ikke, at jeg så må leve nu, mand. Så jeg sink sniffer. Han er ikke her. What? Det var det flash. Hvad for et, mand?